Der har vi fire pigehold, ligesom vi lige har haft drengeholdene her. Starter med Team Gym Herlev. Og det bliver formentlig en direkte dyst mellem Boldbro og Greve om det her DM-guld. Til gengæld så synes jeg, I skal glæde jer til at se Djurs minipiger, når de skal på rytmegulvet. Ja, den kan vi jo godt lide. Ja. Jeg ved, at den skiller... Den skiller vandene. Ja, den kan vi tage til den tid, Ole. Det synes jeg, vi skal tage til den tid, ja. Lad os nu se det her i stedet for. Ja. Høj katete. Ingen af gymnasterne når ikke helt op, tror jeg. Og det vil sige, at de skal altså op over 45 grader og holde den i 2 sekunder, for momentet bliver godkendt. Ellers så bliver det bare nedskrevet. Også genganger fra Mix her. Rytmekoreograf på den her Emilie Pingel, som er rytmisk cheftræner i Herlev. Også dommeruddannet. Og så har hun sådan set lavet rytmeserier til de 11 danske mesterskaber, som klubben har inden det her DM. Og hvis jeg husker rigtigt, så er hun også nået at blive mor i år. Eller sidste år i hvert fald, men har en lille søn. Så det er jo fantastisk, der er overskud til alle de her ting. Rigtig flot og dynamisk serie. Og her ser vi jo tydeligt de her temposkift fra det langsomme tempo over i et langt højere tempo. Rodat strakt baglæns salto. Det var en flot serie. Rigtig flot serie. Ja, det var det bestemt. Team Gym Herlev, som altså også kørte en 20,9 i anden runde ved forbundsmesterskabet. Ja. Deres rytmisk karakter. Så det er flot. Men det er nogle rigtig høje rytmisk karakterer, vi får. Nogle helt andre, end vi har set tidligere. De er meget dygtige, de her minipiger. Specielt i rytme. Her er det Team Gym Djurs. Nu skal vi lige lægge lidt mærke til både gymnasterne, men også til instruktørerne. Instruktørerne Sofie Ny og Mathias Bang, de er faktisk lige blevet udnævnt som instruktører på Junior Mix-landsholdet. Ja, der er netop blevet udtaget landstræner konstellationer. Ja, godt omgang her. For ikke så lang tid siden. Det er vel under en uge siden. Ja. Og det er jo frem imod Europamesterskaberne
2018, der foregår i Portugal for junior- og seniorhold. De hold, der er med i dag på seniorplan her, de skal i hvert fald i konkurrence om. Jeg tror, der er kvalifikation til nordiske mesterskaber. Det bliver ikke i landsholdsplan, det bliver på klubplan. Der er det typisk de to bedst placerede hold, der kvalificerer sig. Mangler en lille smule fart i den forlændsomgang her. Sidste springer rigtig flot. Masser af overskud. Men absolut en godkendt omgang. Ja, absolut. Team Jim Bjørs her har en sværhed på 5,2. Man lægger også mærke til deres stil. Team Jim Bjørs, der bliver gjort meget ud af det her. I netop Bjørs. Læg mærke til deres hår, som er flettet på den her bestemte måde alle sammen, for at give et samlet uniformt indtryk af dem. Også nogle karakteristiske bukser her. Og dem vil de formentlig skifte, når de ryger på rytmegulvet. Og der er mange detaljer ved det her Djurshold. Som springer flot og sikkert. Ja, det er... Sværheden er lige i underkanten, men... Udførelsen er simpelthen så flot. Ja, det bliver spændende at se, hvad dommerne siger til det her. Så er det Boldbro, vi skal se på minitrampolinen. Og det er de forsvarende mester fra Boldbro, der går på nu. De bliver hårdt presset af Greve i år. De ligger hårdt ud. Dobbelt salto, halv skrue. Sådan. Åh, der var desværre en lille fejl. Modtænding. Lidt problem i tilløbet, kunne jeg se. Ah, flot sidste spring her. Virkelig, virkelig flot. Og nu snakker jeg om karaktertræk. Det er der altså også ved Boldbro. De har den her karakteristiske musik, de springer til. Og det skaber altså lidt ro. Her ser vi de to modtagere. Det er søsterne, som har været med til at forme Boldbro-gymnasterne gennem de sidste 10 år i hvert fald. Julie og Louise Bjørnskov. Selv begge to meget, meget dygtige gymnaster på teamgymholdene. Louise har også været omkring verdensholdet. 3,5 skruer, og de gør lige nøjagtigt, som de skal. Ingen fradrag at tage der. Dobbelt hoftebøjet. Ja, den er flot til sidst her. Dobbelt straks med halv skrue. Nede i rækkerne, der er det Sofie Stabæk, som styrer tropperne. Vi giver de sidste desinger på, hvad der skal springes. Sørger for, at alle er klar. Og når musikken skifter, så starter springene. Her er et overslag. Og så går vi i gang med Sukahane. Ja, det er flotte Sukahara her. Og en strak til sidst. Imponerende flot kør. Boldbro, de er i gang. Klar til at forsvare mesterskabet. Lad os se, om Greve kan svare igen. Ja, det bliver en spændende dyst, den her. Mellem Greve og Boldbro. Og hvad nu, hvis Djurs også kan byde ind? De startede i hvert fald fint. Måske er sværheden ikke høj nok for Djurs lige nu, så jeg kunne byde ind i forhold til DM-guld.
22,95 i rytmekarakter fra anden runde i forbundsmesterskaberne. Men der var Boldbro altså også helt fænomenale. De har nogle rigtig gode rytmeserier i Boldbro. Det har de altid haft som et af deres kendetegn, at de tager lige de ekstra point der på rytmen, som de har behov for. Med det grevehold, vi skal se nu, de fik altså 22,95 til forbundsmesterskaberne i rytme. Og jeg ved, de havde en lille fejl, så lad os se, om de kan få elimineret fejlene i dag. De får lov til at stå og fokusere, for lige nu er der rødt flag, hvilket betyder, at rytmedommerne lige skal være klar. Og de vifter med det grønne flag og giver dermed grønt lys til Greve. Som det fremgår af vores billeder her fra hallen, jamen så er der altså begyndt at indfinde sig rigtig, rigtig mange tilskuere. Ja, det kommer kun til at vokse i løbet af dagen. Det gør det. Greve stiller her med en sværhed på udgangskarakteren, hold nu fast, 11,2 i sværhed. Og der tror jeg, det var her, at det kiksede sidste gang med den helt høje katete, at kombinationen den faldt fra dem. Det gør den ikke her. 2,5 pirouette, men den havde et fald. Og så kommer det element ikke til at tælle, og det kan blive dyrt i sidste ende. Den 2,5 pirouette, den giver 1,0 i sværhed bare. Flot overgang til den buede opstilling. Og prøv at se, hvor flot de holder deres positioner. Ingen slinger i valsen her. Ja. Baglæns salto med helt skrue på. Rigtig godt, det her, vi ser lige nu. Fra Greve. Der er ved at bygge op til deres afslutning. Den kommer her. Den kom der. Der var et par enkelte skønhedsfejl, og sværheden på 11,2 kort. De er nok ikke helt hjemme med. Men jeg synes altså, helhedsindtrykket fra serien her var rigtig, rigtig godt. Den høje katene, den sad der i hvert fald. Det gjorde den. Så fejlede det ved en lille pirouette efterfølgende. På bagerste her. Men det er næsten det eneste, vi kan sætte på Greve. Hvis vi skal være lidt efter den. Og vi må bare konstatere, at Greve, de har et mål i år. De skal ikke nøjes med den bronzemedalje, de fik sidste år. De skal have guldet med hjem. Hofte rundt blik, strakt med helskruer. Ikke helt det flow over springene, som det kommer her. Sidste 2-3 springere her. Der kommer det flow, man gerne vil se. Flotte glidende bevægelser og masser af overskud. Så flot sprunget af de sidste 3 piger i hvert fald. Men høj sværhed på holdomgangen. Profilerne fra Team Jim Herlev har altså også sådan udtryk, hvad de har af
favoritspring, men det er faktisk fire forskellige. Ja. Kommer nok til at se nogle af dem her, fordi sidste to springere i hvert fald sat til at skulle springe dobbelt baglændsaltoer. Hermed dobbelt skruer, desværre et fald. Se, en lille modtagning og et fald. Den er dyr. Og hvis jeg husker rigtigt, så var det faktisk det samme, vi så på, på Mix. At anden sidste springer var lidt uheldig med sit spring. Og jeg kan se herfra, at hun slår sin arm. Og jeg ved, at hun er planlagt at skal springe sidste omgang også. Så Dr. Pingel, han er gået i gang med lidt healing. Hun nikker. Hun er klar igen, siger hun. Super sejt gået. Ja, de støbte noget stærkt. Jeg skal ikke have sagt noget om fodbold. Hoftekraft Barani. Og igen, så får vi de her flotte flows, når vi kommer lidt ned i rækken. Flot de lange indgangssaltoer. Klap så snart, så flot her. Og der kommer hun fint igennem med en skadet arm. Det var flot gået. Fuld kraft. Barani til sidste pige. Der mangler en lille smule overskud på udførelsesdelen. Sværheden var egentlig okay. De er godt med i forhold til de andre hold. Så lad os se, hvad det rækker til for Herlev. Djur skal en tur på mini-trampolinen. Og for Djurs, der er det igen det her. De skal virkelig, virkelig give den gas med udførelsen, fordi deres sværhed er simpelthen ikke høj nok. Her er halvanden skrue. Der er ikke meget at trække på de her spring. Flotte landinger. Det bliver endnu flottere, jo længere vi kommer ned i rækken. Jeg synes, det er imponerende. Prøv at se et spring her. Sådan, det er jo næsten som om, at de har givet faselisten til dommerne. Sådan skal det se ud. Det er virkelig flot. Spørgsmålet er bare, er det svært nok endnu? De er i hvert fald i hård konkurrence i forhold til Greve. Og også i forhold til Boldbro. Men selvfølgelig skal man også... Greve havde en sværhed, der lå et helt point over. Og det kan altså blive afgørende for konkurrencen her. Her ser vi straks Altum med halve skrue. Og her en dobbeltskrue, inden vi går over til lukket Altum med halv skrue. Og slutter af med en lukket full half. Rigtig flot. De gør det godt, pigerne. Det gør det virkelig. Og det er flot at se på. Det er jo det gode ved mange af de spring i Team Team. Selvom vi ikke er oppe i den absolutte verdensklasse, så er mange af springene rigtig smukke at se på. Det er rigtig flot at se på. Meget imponerende, ja. Sukahara fra første pige her. Lukket. Skulle der komme hoftebøjet? Kom der. Er desværre et fald. Men det er vel næsten også det eneste, vi kan... Et fald og en lille smule overskud kunne vi godt have haft lidt mere af her i sidste omgang. Se den her dybe fald, der kommer her, hvor man går ned på hænder og fødder samtidig. Og sidste springer. Ikke nogen afvikling, og så lander den meget, meget dybt. Man har ikke noget at få rettet kroppen ud, inden man skal i landingsposition. Nu kan I godt glæde jer til en flot rytmisk serie. Så er der altså sat gang i bølge i CS Arena, mens der er rødt flag, og inden vi kan få Boldbro pigerne i gang. Men de er også med på den dernede. Det tæller altså ikke som en forøvelse. Gør det ikke det? At man ikke lige er med. De er jo med i bølgen dernede, pigerne. Det er rigtig flot, det er stærkt. Ja. Ja, det var de i hvert fald før. Det var de også her.
Rigtig godt gået. Ja, vi skal til at se noget, noget flot rytmisk gymnastik her fra Bolbro. Der er næsten altid garanti for, at det bliver en både svær og flot serie. Og de fik til forbundsmesterskaberne 23,65 i den rytmiske karakter. Ja, det er sindssygt. Det gynger i Aarhus. Der har lige været bølge, og nu har det grønne flag været oppe fra rytmedommerne. Nu er vi klar til Bolbro på rytmegulvet. Bolbro med en sværhed på 11,0. Og vi husker, at Greve de lå en lille smule over sværhedsmæssigt, men de kiksede et par gange. Lad os se, om Bolbro kan komme fejlfrit igennem den her. Svære momenter. Ja. Og der kan vi se, at vi har en pige i den første høje kateter, der kikser. Og så skal de have bendeling. Og så har vi to piger, der kikser det også. Så det moment, det falder fuldstændig ud. Og det er altså en kombination, der giver 2,2 point i sværhed. Der forsvinder fuldstændig fra dem. Rundaten flik, baglæns salto med hoftebøjet. Jeg synes, det er utrolig flot at se, hvordan de kommer ud i de her nye opstillinger. Meget, meget elegant. Her er den vandrette balance planken. Samlet og spredte ben. Og det er så højst sandsynligt den, der går ind og tager den næste kombinationspoint. Ja, pirouette, alle er med. Der er heller ikke råd til flere fejl nu i hvert fald. Ikke hvis de skal udfordre Greve i hvert fald. Men det er smukt at se på. Det er det. Jeg synes også, musikvalget er rigtig, rigtig godt. Ja, lige præcis. Så har vi det her temposkift, hvor de laver deres gymnastiske bevægelser hen over gulvet. Også Bolbro er begyndt at arbejde en lille smule med det her mimik. Ja. Og det skaber altså sådan en, jeg ved ikke om man skal kalde det en tredje dimension til serien, men udover musikken og bevægelserne, at man så får den her mimik med. Det ser rigtig godt ud. Så lidt synd med deres kombination. Lad os se, om Greve kan slå tilbage. De skal på banen nu. Ja. Spørgsmålet er, hvad den fejlede pirouette gør for Greve, og hvad den fejlede katete gør for Bolbro. Det er Greve op imod her. Det er Djurs' banekarakter på 17,0. De skyder det hele i gang med dobbeltskruer. Sådan. Karakter, de har, Djurs. Ja. Vi har for at få lidt hjælp her, der har vi fået lidt input fra foreningerne, hvor de kan beskrive lidt omkring deres gymnaster og lidt omkring deres instruktører. Og det vil sige, hvis man havde sat sig ned og skulle skrive om chefinstruktøren fra Greve her, Michael Brugmann, så har man virkelig kunne skrive mange sider. Han er en erfaren herre, der har været med i rigtig, rigtig mange år og har simpelthen stået som, hvad skal vi sige, fyrtårnet i Greve. Han står dernede og sender pigerne afsted, og i modsatte ende, der har vi modtager på. Det er Mads Trangbæk, også landstræner for pigelandsholdet for junior. Ja, dobbelt hofte baglæns salto her. Den er altså op at give en sværhed på
1,25. Men når vi så de forreste springere, der sprang egentlig rotation, fuld rundat, flik og dobbeltskrue, så giver den også 1,25. Det er altså en omgang, hvor sværheden ligger på 7,3. Det er næsten helt uhørt. Og jeg vil sige, den måde, han klappede på dernede, Michael Brumann, det var han ikke, klapper ikke, hvis han ikke er tilfreds. Det var ikke bare sådan en almindelig klap. Det var klap over hovedet. Ja. Den sad altså lige skabet, den der for Greve. Det er næsten, at du ser Mourinho, han jubler i fodbold. Ja. Så er der noget at juble over. Men jeg ved, at det betyder rigtig, rigtig meget for Michael at komme stærkt tilbage igen her i minirækken. Det er pigerne godt i gang med at godt redde her. Ja, det er det skidt, det her. Ja, det er nogle lidt kiksede spring, men de får dem reddet. De får dem reddet, men problemet er, at der bliver så stor fradrag rent kompetitionmæssigt og fradrag for udførelse, at det kommer til at koste rigtig meget. Fordi hvis dommerne ikke bedømmer dem som strakte og skruer dem ned til lukkede spring, ja, så vil det komme til at koste, fordi så kommer de ikke i den rigtige rækkefølge. Men lad os se, hvad det bliver til. Vi har karakteren om lidt. Der bliver lige snakket nede i grævelejren. Kom igen, piger. Kom igen, det gør de også fra Herlev. De kom ellers så godt i gang derovre, Greve. Men igen den her dobbeltskrue som holdomgang. Det lykkedes hos mixerne. Lad os se, om den kan gå igennem hos pigerne. Ah, det var kneben, at den var rundt. Og det, der er problemet med det her spring, det er, skal man have fuld højde med, så er det utrolig svært at lande. Og derfor ser vi pigerne, de går ned og tager det her meget korte tilløb, men så får de ikke ret meget løft på. Til gengæld så bliver der givet gas i anden omgang her. Først en halvanden skrue, og derefter går vi i gang med dobbeltrotationerne. Og der har vi set flere af pigerne, der var med i mix, vise, at de her spring, der behersker de altså virkelig. Lad os se, vi starter med halvanden skrue. Mangler igen noget højde på det springet her. Det kommer der lidt mere af her. En lidt dyb landing, men ellers fint kommet igennem springet. Lidt bedre her. Skulle den komme i en hoftebøjet version. I hvert fald hoftebøjet i den første rotation. Ja, sidste springer viser faktisk, hvordan springer egentlig skal køres. De øvrige springer, de er en lille smule med højden på springet, så landingen bliver ikke så god. Man kan jo stille spørgsmål inde i kommentarfeltet på vores link inde på DR Sportens Facebook-side. Og der har Erik også spurgt, hvor mange gange om ugen der trænes på det her niveau for børnene. Og der kan jeg i hvert fald sige, at lige nu er det jo Herlev, vi ser. Og kan vi tage udgangspunkt i dem, de træner tre gange om ugen, men faktisk Djurs og Boldbro og Greve, ja, de træner altså fire gange om ugen på det her mini-niveau. Der skal vi jo altså huske på, det er det, vi kalder organiseret træning. Det er, hvor de kommer i hallen, og hvor der er en instruktør. Der bliver jo stillet utrolige krav til deres fysiske formåen for at springe på det plan her. Og der er man altså nødt til at køre noget styrketræning derhjemme, hvis man skal være med. Så jeg vil tro, for de fleste pigers vedkommende, så ligger der altså mere træning ved siden af den organiserede træning i klubben. De skal selv træne derhjemme også rent styrkemæssigt for at kunne være med her. Igen, udmærket spring, men der mangler lige det den sidste afvikling på springene. Så lad os se, hvad dommerne siger til det her. Og nu vil I se noget interessant i forhold til detaljer, i forhold til udtryk, i forhold til det visuelle. Det er den her, der skiller vandene lidt, Ole. Nu skal vi se Team Jim Djurs på rytmegulvet. Der er ikke så meget i, at de har skiftet bukser i forhold til det, de har på, når de springer. Men de har til gengæld også ændret, vil sige, den måde, man gør tingene på. De har valgt en lidt anden tilgang til serien. Og det vil sige, at de har valgt, at det bliver meget stilet, det de laver.
og har måske taget lidt af det gymnastiske ud. Det er, kritikken måske går lidt på det, fordi selve udtrykket er rigtig godt, og det er jo det, vi som tilskuere sidder her og kan se det, at man får den der følelse med i serien, som jeg synes er rigtig godt. Det er jeg også ret vild med. Det har et sindssygt flot udtryk, og de gør det gennemført. Så jeg synes, man skal sørge for at kigge godt efter her. Man skal sørge for at mærke godt efter. Jeg kan huske, at de leverede den her sidst til forbundsmesterskabet. Der blev helt stille i hallen. Ja, der blev rigtig stille. Mens vi lige venter på, at de får klarsignal, så kan jeg se, at Herlev de fik fra deres bane 16,166. Og den står i kontrast til Team Jim Djurs, der fik 17,0. Så der har Djurs næsten taget et point på Herlev der. Og værsgo. Det er nyt hår. Det er optegnede ansigter. Det er nye bukser. Der bliver gjort meget ud af stilen for Team Jim Djurs. Nu håber vi, de kan leve op til det rent rytmisk. Flot start. Så vi de andre hold, der kiksede den her høje katete. Der var absolut intet, der kiksede her. Og 2,5 pirouette var også med. Jeg tror, det var 2,5, eller var det 2? Shushinova sidder der også. Opkaldt efter den gamle russiske, faktisk sovjetiske gymnast, Jelena Shushinova. Prøv at lægge mærke til, hvordan sindstemningen hos pigerne, det følger musikken. Og pludselig slår over. Pigerne her, de har fået sat et par ekstra streger i ansigtet. Og jeg sidder faktisk og bliver i tvivl om, det er lovligt. Det må vi lige følge op på, Rune. Ja, det. Du aldrig har sagt det. Men hvis det ikke er, så bliver det til et overdommerfradrag, og det kan vi jo se lige hurtigt, når vi får deres karakter. Til gengæld er publikum vild med det. Det er de. Kan det også godt være. Og det kan godt være, at det deler vandene og sådan noget, men det er dejligt forfriskende at se nogle andre ting puttet ind her. Ja, det er jeg fuldstændig enig i. Spændende at se, hvordan det også kommer til at udvikle sig med Sofie Ny som landstræner. Men der kommer nogle af de her ting ind på landsholdet. Det er jeg sikker på, det er jo hendes karaktertræk. Det er de her ting. Så vi til Boldbro på banen. Du har så fået deres trompetkarakter på 15,466. Og Ole, den er faktisk på højde med Boldbro. Det er den, ja. Djurs, de byder ind i det nye selskab. Rundat flikflak og dobbeltskrue fra Boldbro. Ja. Klapsalver rettet mod Boldbro-pigerne.
Der er meget yndefuldt ved de her minipiger set over hele linjen, synes jeg. Det er rigtig godt. Og her der ser vi netop det der flow, der gerne skal være i springene. Rigtig flotte spring her. Ja, det var imponerende. Jeg sidder lige og spejder lidt her, fordi vi havde i trampetten pige, som kiksede i spring, og jeg kan se, at hun er helt væk fra holdet lige nu. Hun er slet ikke med inde på banen, og hun plejer at være med. Så jeg kan vide, om hun har fået en lille skade i forbindelse med det. Det er ikke utænkeligt. De ved jo, hvilke krav der stilles på det her niveau. Og det kan sagtens gøre, at pigerne bliver rigtig ked af det, hvis de fejler. Lad os se sidste omgang. Igen med høj, høj sværhed. Omgangen her har en sværhed på 7,10. Slutter af her med fuld kraft Odier. Sidste fire spring har været en sværhed på 1,25. Det så til gengæld rigtig godt ud på. Det gjorde det. Det var fint. Der er virkelig spænding om medaljerne. Det er der absolut, helt utroligt, hvor tæt det er. Mangler ikke meget nu. Her ser vi Herlevs rytmekarakter på 18,85. Herlev, som i det her selskab nok må tage til takke med en plads som nummer 4. Men dommerne har været hårde i dag i forhold til, hvad vi så ved forbundsmesterskaberne. Ja. Karaktererne ligger altså lavere. Det er ikke, fordi gymnasterne er blevet vanvittigt ringere. Greve, double out, og prøv at lægge mærke til det her overskud, der er i de her spring. Fuld højde på, og en fantastisk flot position, når pigerne lander. Og det er sådan noget, der skaber frustration ned ved dommerbordet, hvad pokker skal vi trække for. For det er simpelthen så flot sprunget, det her. Rigtig godt gået til Greve. Instrukser fra Michael Bruma. Ej, der var desværre et fald her. Og det er problemet, hvis man tager, skal jeg passe på, hvad jeg siger, et let spring med, som halvanden skruen er her, så skal den være plantet. Her var der modtagning på en dobbelt hofte. Uha, uha, Greve. Men til gengæld en flot, flot dobbelt strak med en out. Det her, det gør jo ikke tingene mindre spændende. Ej, det gør det altså ikke. Fald her altså fra Greve. Modtagning. Omgang over Pegasus. Her en Lukatsuka har desværre hånd i måtten. Lukatsuka igen. I hoftebøjet position. Hoftebøjet flot. Og sidste pige slutter af med en hoftebøjet igen. Det var ikke 100% optimalt for Greve.
Men lad os se, om de ikke bliver tilfredse i sidste ende, når de begynder at få pointen. Folkbro bliver toer, og Djurs bliver treer. Tænk så, hvis Team Jim Djurs havde overrasket de to favoritter. De er altså helt op og bide på hælene. Så lidt, der skal. De vinder rytmen i dag. Folkbro har samlet sig og så er det godt med noget, og sidder og snakker om, at det var da godt nok ærgerligt, at vi ikke lige fik den DM-titel. Til gengæld, så er der stor jubel i Greve, som vi kan se her. Og det var dem, vi så, var så sindssygt nervøse før. Nu er det altså udløst, det glæde sår. Og det kan godt være, at de har gjort det rigtig godt, Djurs i dag, rytmisk. Men vi må ligesom også lige erkende, at både Bolbro og Greve lærer altså nogle ting over i deres kurv. Og sagde, værsgo, vi har lige kigget de her to meget, meget svære momenter. Vis os, hvad I kan, og de kunne virkelig vise noget i dag. Det var bare ligneragtigt ikke nok. De fik den bedste rytmekarakter, Djurs. Som vi også fik påpeget heroppe. Ja, det kunne de sagtens få. Så de bliver...